Nu er Lærkevej på DVD. En helt almindelig villavej i provinsen, hvor alle har skeletter i skabet. Det var mig, der gjorde det. Det var min skyld. Og nogen har dem i baghaven. Jeg siger ikke noget. Hvad sker der på den her vej, mand? Hvad fanden er der for nogle mennesker, der bor her? Lærkevej. Første sæson på DVD nu.